Skal vi lige klappe, at Jørgen han blev færdig på en halv time? Så... Jeg var for sent på, at jeg bestilte det sidste uge, så det var jeg lige sent nok. Men nu er der styr på det hele, og så starter vi. Hej. Og så korte tid. Og så er der jo... I har jo også nogle minibankkort, dem ved I godt, hvordan I skal styre. Godt. Det behøver jeg ikke at fortælle jer. Vi kører. En række. Nummer 4. 70. 19. 42. Nummer 7. 65. 64. 74, 60, 27, 89, 43, 55, 79, 63, 73, 56, 23, 35, 57, 47, 71, 21, 72, 33, 69, 50, 46, 18, 80, 34, 12. Thank you.